På museet Kunstetagerne i Hobro hænger et maleri uden en historie. Og om 5 minutter smider de maleriet ud. Men nu vil børnene i Hobro redde det fortabte maleri. Kan børnene finde på en historie om maleriet, så museet får lyst til at beholde det. Museets direktør kigger alvorligt med for museets overvågningskamera og holder øje med, om børnene kan finde på en historie, som både er sjov og interessant. Børnene har 5 minutter. Så hvad siger I? Skal vi redde maleriet? Ja. Okay. Hvad sker der i det maleri der? Hvad kan vi finde på? Altså, det kan være, at vi har lavet sådan en historie om, at der er en, der bliver forbandet til en due, og der er en eller anden maler, der bliver forbandet til en due. Og så er det, at malertøjet ligger der om penslerne. Og hvad var det, du tænkte? Det var, at Mogen skidt på ham der, og så er den væk. Mogen har skidt på hvem, siger du? På ham, der havde den der på, og så er den på væk. Så den der Mogen, det er sådan en måge, som når den skider på folk, så bliver de væk. Yeah. Så han laver det er sådan en måge, der laver forsvindingsklatter. Forsvindingslort. Yeah. Det er sjovt. Hey! Yeah. Direktøren synes, det er sjovt. Det vil sige, at der har været... Hvem har det været, der har haft det tøj på? Det kunne være en, der hed Benny Claus. Benny Claus? Nej, det kunne være en heks. Okay. Ja, heksen Benny Claus. Det kunne lige så godt have været en troldmand, for det ligner lidt et troldmandstyme. Så det er troldmanden Benny Claus. Troldmanden Benny Claus, han har været... Men troldmanden Benny Claus, han har så været der på det der. Hvad er det for noget, det der? Det ligner en agtig mur. En mur? Som troldmanden Benny Claus, hvad har troldmanden Benny Claus, hvorfor har han været på den mur? Hvad har han lavet? Han prøvede at tegne. Hvad for noget? Han prøvede at tegne noget på... muren. Nå, det er jo det pensel, han skal bruges til. Altså, troldmanden Benny Claus har været hen med sin pensler for at male noget på væggen. Jeg tænker, ja, at Benny Claus havde malet fuglen, og så kom den til liv og skidt på ham. Benny Claus har malet en fugl på en væg, og så er den kommet til liv og har skidt ham væk. Men hvorfor har Benny Claus opfundet en fugl, som... kan skide på folk, så de forsvinder? Det er, fordi han ikke gider have andre mennesker, fordi de har nok har været irriterende med ham, da han var barn. Nå ja! Hvorfor er det egentlig, at fuglen vælger at skide på Benny Claus? Det er jo... Fordi han har tvunget dem til, at den gør sådan skide på andre, så de forsvandt. Nå, så fuglen synes faktisk, at det er rimelig ondt, det Benny Claus han har tænkt sig at gøre. Så i stedet for at skide på alle andre, så de forsvinder, så flyver den bare op og skider på Benny Claus, så han forsvinder. Ja, fordi den er sur på ham. Men hvad skal der så ske til sidst? Hvorfor er fuglen på vej ned mod Benny Claus' tøj nu, her på maleriet? Den har skidt ham væk. Fordi den vil have penslerne. Så fuglen vil jo have de magiske pensler. Fordi, hvad kan fuglen med penslerne? Han kan male, så det bliver levende. Så kan han lave flere. Hvad vil fuglen gerne lave flere af? Flere fugle. Åh, ja, flere fugle. Male en hel her. Men jeg tænkte på, sådan en fugl, der kan skide ting væk, kan den ikke også skide andre ting end mennesker og dyr væk? Den kan skide jorden væk. Hele jorden? Så hvis den lige laver ordentlige... Nå ja, det er derfor, den skal have en hel fugle her. Det er for, at hele fugle her kan skide på hele jordkloden. Så jordkloden bliver væk. Men hvor skal det så være henne? Ja, hvorfor vil fuglene gerne have, at jordkloden bliver væk? Så vil jeg ikke leve. Vil fuglene ikke leve? Nej, de vil gerne have den her. De vil gerne op i himlen, det er det, du sagde. Ja. Og det er jo det, hvis man får jorden til at forsvinde. Så kommer man jo op i himlen, for så er der ikke noget, der hedder jorden, så er der kun noget, der hedder himlen. Det kunne være, at den var i den magiske maling, og havde gennemtænkt det, når den blev malet. Troldmanden Benny Claus, han er kommet til at male en fugl, som har udtænkt alt det her, uden at Benny Claus vidste det. Mm. Direktøren synes,
at det er både en sjov og en interessant historie. Og det er en historie om troldmanden Benny Claus, som er super træt af alle mennesker på jorden. Og derfor så tegner han på væggen med sin pensel og maler han en fugl, som når man skider på folk, så bliver de væk. Og så får han den fugl til at skide på alle mennesker i verden, sådan at de bliver væk. Men hvad han i virkeligheden ikke ved, det er, at fuglen, den fugl, han har malet, har selv en plan op i hovedet, som er at udrydde hele jorden, så alle fugle kan komme i himlen. Fordi når der ikke er nogen jord, så er der kun himlen. Det er genialt! Tak fordi I kom. Det var fedt. Tak for hjælpen. Puha! I sidste øjeblik lykkedes det børnene at redde det fortabte maleri med historien om troldmanden Benny Claus, der malede en fugl, som sked jorden væk. Men der er flere malerier, som skal smides ud. Og derfor beder vi om din hjælp til at redde det her maleri med en god historie. Skriv en historie eller fortæl den i en video og send den til kunstudtilfolket@gmail.com, så hjælper du os med at redde maleriet.